Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg vil filme en 6.000 sub special, som først kommer op i morgen, fordi det er noget med at jeg skal overnatte et sted. Men det hører jeg mere om i morgen. Jeg filmer den så i nat jo. Men ellers så vil jeg sige, at jeg har fået sådan en spreadshirt hjemmeside, hvor du kan gå ind og købe nogle t-shirts og sådan noget. Jeg vil bare sige, det er ikke mig, der har, altså, det som jeg tjener på trøjerne, dem får jeg, altså de, jeg tror ikke, det er særlig meget, jeg tror, det er sådan 10 kroner, jeg tjener på, ej, det ved jeg sgu ikke, jeg ved det ikke helt, det er heller ikke mig, der sådan, administrerer det, tror jeg, ja, det er ikke mig, der gør det, det er en, der hedder Andrea, en pige, jeg har gået i, i folkeskolen med, som har sagt, hun gerne vil hjælpe op med det. Men jeg tror højst, når I køber en t-shirt, så tjener jeg nok højst 20 kroner eller sådan 30 kroner på det. Men alle de penge nemlig, de vil gå til, til et godt formål. Og det er hovedsageligt Monster og sådan noget. Altså Monsterdriks og sådan noget. Men jeg synes, I skulle prøve at gå ind på det. Jeg lægger et link hernede under. Og sammen med det, så lægger jeg også lige et link til min burger til McDonald's, som I lige kan gå ind og tjekke og stemme på, hvis I synes det. Jeg ligger allerede nummer 2, og så min bror Brian der, han ligger nummer 1. Men I kan lige gå ind og tjekke den der kiosk ud. Det er også Andrea, der har lavet trøjerne og sådan noget. Men jeg håber, at I nyder den her video, og så kan I glæde jer til i morgen. Kommer nok op i morgen tidlig, tror den kommer op. Jeg er for lige ved, at I kan prøve at kigge her. Jeg har lige været nede og købe Monster, og ja, en øl og Monster. Men ja.